Opsætning af dyrehegn involverer en række forskellige arbejdsprocesser, som hver især kan være belastende, hvis ikke du passer på dig selv og din krop. Det gælder blandt andet i forbindelse med nedramning af pæle og islåning af hegn. Typisk varer et projekt om hegnsopsætning flere dage, og du risikerer at udsætte dig selv for mange tunge løft, vrid i kroppen og arbejdsstillinger med lange rækkeafstande. Brug de rigtige hjælpemidler til opsætning af pæle og håndtering af hegnstråd, så du undgår tunge løft. Kør for eksempel traktoren med materialer helt tæt på arbejdsområdet, så udstyret ikke skal bæres langt. Find en god arbejdshøjde, når pæle eller jernrør skal bankes i jorden eller hives op, så du undgår arbejde over rækkehøjde. Flyt fødderne under arbejdet og lad skosnuder og næse være i samme retning for at undgå vrid i ryggen. Vær altid 2 til håndtering af hegnet. Samarbejde og byt plads undervejs. Og sørg for at have solidt fodfæste for at undgå uforudsete bevægelser, især hvis underlaget er ujævnt. Bøj benene og hold ryggen ret, når hegnet fæstnes med sømpistol eller strip, og hver gang du løfter. God arbejdslyst.